Hej Trine. Hej Anna. Vil du fortælle mig lidt om, om din hest, du rider på i videoen? Ja, det kan du tro. Han hedder Rocky Langholt, og han bliver 8 i år. Jeg købte ham, da han var 6 i april det år i 19. Og han har været lidt bagud i sin uddannelse. Han har gået championatsfinale som 4 års. Og så er der egentlig ikke sket så meget siden. Så han var lidt bagud. Og det er han egentlig stadigvæk. Vi er sådan på LA, på vej mod MB-niveau. Jeg har taget det lidt stille og roligt for ligesom at få lidt mere grundridning på plads og sådan noget der. Men som jeg også viser i videoen, så kan han godt. Altså han kan godt lave chance mange og sådan noget. Så måske ikke, ikke perfekt, for jeg har ikke sådan trænet det så meget. Men ja, og de øvelser der til MB, det ligger ikke, det sidder ikke i hele skabet, men det er godt at have lidt at øve sig på, og ja, nogle mål. Det kan jeg høre også, at du har, det er dejligt, ja. Og jeg synes, det er en rigtig dejlig hest, som har jo en kæmpe trav, ja. Men jeg også kunne forestille mig, den godt kan være, han kan godt være lidt svær at sidde på, kan ikke det? Jo, faktisk både trav og galop. Jeg får måske ikke helt vist, så hvor stort han rent faktisk kan galoppere, men han kan godt se fra. Hvis det var mig, der skulle hjælpe dig lidt med den, så tror jeg, der hvor han er nu, vil jeg prøve at arbejde lidt ind i altså at han også lærer at gå mindre skridt. Ja. Fordi han har viser i den grad, at han kan gå stort, men at man prøver at komme lidt tilbage derfra, at meget sådan vil jeg lave igennem nogle overgange, hvor du flytter ham lidt også, hvor du kan blive ved med at ride på, også for at du får en lille smule mere ro på kontakten. Ja. Og han godt kan være så, og det er jo også fordi at han går så meget til, ikke? Ja. Og altså igennem sidebevægelser, og men det er jo også noget af det du ligger og laver, kan jeg se. For han kan godt sådan indimellem have lidt en tendens til at han så i sin rytme faktisk er lidt med sådan i svinger med i halsen, ikke? Ja. Så man får det mere og mere rettet. Det er også sådan lidt det samme, jeg tænker i galopdelen, og få ham komprimeret lidt, så han lærer at gå sådan en lille smule mere samlet. Ja. Og det er jo bare små sekvenser, ikke? Fordi selvom han er jo og ser det ud til muskulært rigtig, rigtig fin med, og ser også ud til at være en stærk hest med fin balance, så du godt kan, altså sagtens kan byde ham det, uden at han synes, det er helt uretfærdigt. og det vil nemlig også hjælpe dig hen imod arrangementerne, at du kan få lov til at styre det lidt mere, ikke? Jo. At han ikke bare selv er lidt, tager lidt over i det. Ja, det kommer ikke lige helt, hvor jeg planlægger, at de skal komme. Nej, men og det er jo en naturlig proces i det, ikke? Så først så ved de ikke, hvad man skal, og så derefter så siger de, er det nu, og er det nu, og så må det være nu. Og, så det skal man helt, men der vil det være et værktøj til dig, at du kan ligesom ride, ved også selvom du så rider kontragalop, så sige, jamen nu rider jeg lidt frem, og nu rider jeg lidt tilbage, og så du kan regulere det lidt. Og til sidst, det var lidt det der med at arbejde arbejde ham mere ærlig og på kontakten, ikke? Eller for han går med fin ser det ud til med fin lukket mund og sådan en rolig mund, men det er mere fra ligesom fra skulder og ud til ørerne, det stykke der man skal have lidt mere ro på. Vil du lægge ham lidt dybere? Ikke så meget dybere, tror jeg ikke. Nej. For så tror jeg, han vil ligesom tippe lidt for meget for dig. At han vil komme for meget på forparten. Ja.
Det er noget, man skal ligge og træne i. Også i forhold til, jeg ved ikke, hvis nu du prøver at redde ham lidt tilbage, er han en, der begynder at spænde op, eller gør han lidt det modsatte? Altså, han dykker ned. Tænker du i trav eller galop? Både og. Ja, altså han, for eksempel i galoppen, hvis jeg begynder at ride lidt tilbage, så kan han godt toppe lidt op i bag. Ja. Og så galopperer lidt for meget på stedet, og så kommer han ikke nok frem. Samtidig. Ja, okay. Men så vil jeg nok ikke ride ham nødvendigvis meget dybere i det. Altså jeg er altså det der med, at man skal gøre det modsat af, hvad de gør, ikke? Ja. Og selvfølgelig, du må ikke ride mere tilbage, end at du føler, at du har fremaddriften hele tiden. Det er det vigtigste. Ja. Eller så kommer man ikke så langt. Men generelt så har man til at stå højt i nakken selv. Okay, ja. Selv. Ja. I det, du laver afkortningerne, og det er også noget med, hvor han balancerer bedst. For eksempel i kontragalop også, ikke? Hvis du ligesom har fornemmelsen af, jamen der er han bedre, hvis man lægger ham en lille smule ned, så 100% skal han gøre det. Men det er ikke sådan, at jeg ser videoen generelt, at jeg tænker, du burde hverken i stævneform eller i den daglige form ride ham så meget mere dybt. Men det kan jo godt være i de enkelte momenter, at det vil hjælpe ham. Ja. Og det er jo det, der er lidt svært ved det her, at vi kan ikke prøve det. Nej. Og se, hvad reaktionen er. Men det er, ja, hold fokus på, at det er der, hvor den balancerer bedst, man skal sørge for at placere ham. Og stadigvæk med henblik på, at han er på vej op, og måske ikke helt aldersvarende med i styrke heller. Ja, men ellers, jeg synes, det er en super dejlig hest. Hvad var det, den var? Det var Rock Forever. Waterback. Ja. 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 Og en dejlig hest, og også dejlig skridt. De er lidt spændt, måske, synes jeg selv, i det, jeg har vist på videoen. Jamen, det ved jeg ikke. Det er svært, når man ikke, du ikke ser det. Nej, ikke ser den ellers, men det er ikke... Jeg synes, ikke, det er helt galt. Nej. Nej, og også, altså, også i forhold til dine fremtidsplaner og ønsker, synes jeg, du har noget godt materiale at arbejde med. Ja. For det er da helt, helt sikkert spændende. Ja. Er der et eller andet, du... Jamen, i forhold til det, du sagde med at prøve at flytte ham lidt i overgangen og sådan noget, der er jeg også altid sådan lidt i tvivl, når for eksempel, hvis jeg ved at være sæde eller trappesæde, og sådan, hvor meget, hvad jeg skal fokusere mest på, om det er formen og overtrædningen og så videre, de der ting, eller jeg skal fokusere mere på rytmen. I forhold til at ville prøve at ligesom tage ham ind og gøre, hvor han ligesom skal gøre sig lidt mindre i sin bevægelse, der skal du lægge alt, hvad der hedder lidt rytme og sving og det der, lægge det lidt til siden, fordi du ved, at med den her hest, den er så sikker i sin takt, at lige snart du rider frem, så er han der igen. Så jeg tror mere at være fokuseret på, at du kan arbejde ham, at han ligesom skubber sig ind i hånden på kontakten, bliver ved med, at du har ham der, og at du så kan mærke, at du kan få små aktive travtrin. Og det kan godt være, at det føles sådan lidt ponytrav. Ja. Men det er der, du ligesom skal hen og sige, jamen det kan du godt det her. Og det skal, altså, det skal vi også kunne finde frem hen imod at kunne få ham mere og mere samlet, ikke? Og mere og mere lukket i rammen. Ja. Så fordi han jo er en, der ligesom gerne vil bare gå afsted. Ja. At man så prøver at lave det lidt modsat. Det er ikke fordi, man sådan skal tænke passage på den måde. Fordi det tror jeg også, han får faktisk ret nemt med. Ja. Men mere, at han tager de der kortere trin. Ja. Så man egentlig, altså groft sagt, går efter en lidt mere træls følelse, end den der wow følelse, han giver. Ja, ellers. Præcis. Ja, den der fornemmelse, du får, når du rider op af en langside, ikke? At du altså smider den lidt væk, og så siger, jeg synes, det virker,
Hvis du ligesom har rimelig styr på udvendig side, det virker ret godt at lave de der overgange, hvor du så flytter bagparten lidt ud. Måske laver det på en volde, og så flytter bagparten en lille smule ud, og bare tænker sådan en lille, altså en lille trav. Økonomisk trav. og så ligesom få ham til at forstå det her, og så ret lidt op igen, og redde videre igen, og komme ud og trav større igen, så man laver det med i temposkift. Det tror jeg vil bruge ret meget krudt på, der hvor han er nu. Fordi det også styrker rigtig meget. Ja, det er på det. Den måde. Det er det. Og han mangler det lidt i meget i overgangene. Altså, ja. Der vil han godt, du ved, bare falde ned, i stedet for lige at træde ind og træde småt. Ja, der er det lidt tungt for ham. Ja. Ja. Så det men, lidt, men, måske hjælpe ham. Ja, du kan også... Også i forhold til at have en lille pisk med i det, ikke? Så man ligesom arbejder ham stille og roligt for ham, lidt mere ind i formen og i samlingen. Ja. Vil du altid, altså vil du skifte lidt mellem at flytte ham lidt ud til siden, vil du også flytte ham lidt ind? Altså hvad vil du? Er det værdsaget, du tænker, eller? Ja, jeg tænker primært værdsaget. Ja. Når man laver det der, men du kan også lave det i en sjænkelvinding, for eksempel, eller en travers på den sags skyld, hvor man ligesom bremser lidt ned, ikke, og laver, altså jeg laver rigtig meget sådan noget, temposkift, og det er ligesom meget også på det der med, at man får dem, altså man ved, hvor de er hen på kontakten, at de holder den samme kontakt, uanset om du rider tilbage eller frem, og at de er skarpe for benene også, og det og holder du også hele tiden op på ved at lave de der, ikke? Så jeg synes, der er mange, altså der er mange gode ting ved netop de der temposkift og flytte lidt, og det er jo bare med at, du kan ikke gøre noget forkert, altså det er med at prøve sig lidt frem, hvad der virker på netop ham. Ja, så det er det samme også, du tænker lidt, måske i galop, altså hvor... Og når jeg prøver at korte ham lidt, altså, så bliver han sådan lidt galopperet lidt på stedet, altså sådan, hvor han topper lidt for meget op. Bliver så lidt mere være åben for måske, og hvis du kan tænke ham en anelse, uden at det bliver pirouetteform, men tænke ham en anelse lidt ind i den der traversform, fordi det er tit ved, at man ligesom tvinger dem lidt til at sætte indvendig bagben frem, ikke? At man får dem til at bære sig den vej. Og uden at du behøver at korte ham helt vildt meget, men bare at du begynder at lave lidt runding og leger lidt med det der, det kan jo godt bare være i starten måske være 4 galopspring, og så retter lidt op igen og lidt frem igen, men så han forstår hjælpen ind til det. Fordi det kan, altså det kan for mange heste være rigtig svært at bare at skulle korte sig på en lige linje. Og bare gå tilbage den vej, ikke? Der kan det godt være, det kan hjælpe dig lidt derhen af, så han forstår, hvad det er, han ligesom skal. Og også for, at du kan blive ved med at holde frem af drift. Det er jo lige så meget, meget det ved ham, som jeg hører dig. Der kan være svært, når du begynder at korte, at han sådan måske sådan blokerer en lille smule, eller sådan bare går lidt ind i sit eget mode. Ja, det er det. Så der vil jeg også bruge lidt af, og nok måske mere i starten traversform, end måske værdsaget. Men ja, også prøv dig lidt frem med det, hvad der virker bedst på ham. Ja. Hvordan starter du egentlig med at chancere, når det er i der lidt uøde som ham? Jeg plejer at lægge chancemangerne, hvor jeg rider, synes du rider ned ad langsiden, rider en halvvolde, så rider jeg egentlig op ad midterlinjen og sørger for at rette den nye indvendige skulder ind. Og så kan jeg godt ligge og ride alt efter, om de spænder, eller jeg ikke rigtig føler, at jeg får en ny indvendig side ind, eller hvad de lige gør. Altså, så rider jeg rundt igen. Ja. Hvis vi nu siger højre galop, ikke? Altså, og kommer rundt op ad midten højre galop, så rider jeg rundt igen til højre, hvis ikke jeg føler, at den ligger til det. Men ellers så prøver jeg igen at vende ind op ad midterlinjen, og når de så ligger, så byt rundt og vend til venstre. Ja. Og så derfra, man kan lave det,
hvad skal man sige, jo mere sikre de bliver i det, at du kan lave, ligesom buen, lave den mindre og mindre, og til sidst kan lave det ind over midten på den måde. Ja. Det synes jeg virker godt. Ja. Så det er lidt på budespor, eller hvad kan jeg sige? Jo, ja. Og så du, altså, du har ligesom hjælpen til, fordi det er så i vendingen, du giver hjælpen til chancemanget, ikke? Så du ligesom har vendingen lidt i hjælp til, at, og også at det bliver rent, så ja. Man får bagparten med. Ja. Og så alt efter, hvad de gør også, om man skal tænke. Så nogle gange, så tænker jeg også lidt, hvis nu de kommer en bagefter, eller ikke kommer med i bagbenen, at du så faktisk tænker lidt travers i kontra hen imod, så du har også hvis de laver det der med at vride sig meget ud til den modsatte side med bagparten, så man har ligesom bagparten lidt foran, og så lave det den vej. Men jeg synes, det der med at bruge vendingen lidt, det fungerer i hvert fald godt for mig. Ja. Retter du dem, hvis nu for eksempel, han er det der med den højre side, der han fatter det rigtig godt, og venstre er lidt sværere, så nu kan han godt finde på, du ved, som jeg, så chancerer han i kontra, eller et eller andet. Ja. Skal man bare tænke, pyt med det, ja. Og bare videre. Ja. Ja. Altså, fordi de gør jo noget af det, som du har været inde og pille ved, og det, der er jo sådan en periode, hvor det bare er rigtig svært, ikke? Jo. Og altså, ret det med det samme, og ikke, altså ikke noget med at straffe, men bare sige, det var forkert, kontra en spring igen, og så er det ligesom glemt, og så... Ja. Og så kan det godt være igen en periode, hvis man, altså det der med, at man går lidt til og fra chancemanger. Hvis nu det er sådan noget, der, altså, de ikke laver andet end at tænke på chancemanger, ikke? Jamen, så bliver man nødt til bare lige at lægge det væk. Ja. Selvom det kan være mega frustrerende, fordi man synes, nu var det lige ved at være der. Ja. Men der er man nødt til sådan lige at gå lidt til og fra. Ja. Fordi de ved, altså, det er jo det der med, så ved de jo godt, hvad det er, de... Vi skal alle nu, ikke? Så er det det der med at tage det på det rigtige tidspunkt. Ja. Ja. Når du rider travers, for eksempel, og værser, hvor meget vinkling putter du på, sådan, når det stadigvæk er lidt på begynderniveau? På startfase? Ja. Som udgangspunkt meget lidt. Altså, og så kan man jo putte mere og mere på, men jeg synes, det er bedre at få lavet nogle lange bløde, nu hvis vi er i traverser, ikke? Fordi der er mange der, når man starter med dem, så synes de, det er vildt svært at holde den der bøjning, og der kan det også være i lang tid, at man skal prøve at ligge og lave, hvis, altså de har jo altid en god og en dårlig side, at man så i lang tid ligger og rider travers og rider, altså lige ud i værsaget, og så det er den samme bøjning, du holder, men ligesom bare ændrer retningen. Ja. Og så skifter travers, værsaget, så man får runde, altså mere og mere bøjning ind der. Når det er i starten, så skal man ikke have så meget stress over det. Og hvis det er nogen, der er også nogen, de kan slet ikke altså koordinere det med ben og krop, og altså så også bare lave det i skridt. Ja. Og særligt når man begynder, jeg synes sådan op mod Grand Prix i hvert fald, når man skal lave de der forbandede style traverser, der hjælper det enormt meget at lave dem i skridt til at starte med. Ja. Så de simpelthen får retning og kan få det koordineret, hvordan de skal sætte benene. Ja. Og så tage det til altså sådan en lidt ponytrav og lave det der. Ja. Og når man så ligesom har fornemmelsen af, nu kan de koordinere det i kroppen, så kan du begynde at arbejde lidt på sving og bæring og udtryk i det. Ikke? Det er egentlig koordinationen af, af hele sådan en stor krop, der nogle gange kan være svært. Ja, for det synes jeg, det er det, der er svært med Rocky, altså at han... kommer i den her store, flotte trav, og så rider man ind i en værsad eller travsad, og så kan han ikke rigtig holde det der, og det ser det jo lige lidt mig, ikke? Men hvor jeg bare skal tænke, fordi så var jeg lidt i tvivl, skal jeg så bare
gør det knap så meget, så jeg kan holde det der sving, eller om jeg bare skal simpelthen bare ride den der ponytag, så indtil at... Ja, jeg tror, altså det kommer sådan lidt an på, om man er, om det er stævnemæssigt eller træningsmæssigt, man tænker. Stævnemæssigt vil jeg finde en grundtrav, som han ligesom også kan holde nogenlunde inden i sidebevægelserne, ikke? Så du ikke netop ikke kommer fra en kort side, hvor den bare går der ud af, og så kommer man ind i værtsæden. Så du regulerer det lidt. Men det er klart, at i træningen, der altså red hen imod, at han bliver stærk nok til at holde det der, ikke? Men det er jo noget, der tager, altså det tager jo bare lang tid, og særligt fordi han traver så stort af natur, at han skal finde ind i det. Men jeg tror, tror rigtig meget med ham lave det der med at ride lidt ind i det, lidt ud af det, lidt ind i det, så han er nødt til at hele tiden omstille sig lidt, ikke? Så han kan finde ud af at få de der stænger med. Ja. er der flere spørgsmål på et eller andet? Det var måske sådan lige lidt til at arbejde lidt med skridten. Mm-hmm. Hvordan man sådan holder ham aktiv, men stadigvæk afslappet. Det synes jeg er en svær balancegang. Du tænker i sådan i den samlede skridt primært? Ja, samlet, men ja. Og sådan, han er sådan en, du ved, der tænker, når vi skal skridt, så skal jeg bare gå. Så er det pause. Ja. Hvis du prøver at skynde lidt på ham i nu tænker jeg mest en samlet skridt, at den godt kan blive sådan lidt svær i takten, eller... Ja, og sådan, også kontakten for til, altså at han er der helt ærligt, og han er afslappet ned. Fordi der kan man også godt bruge noget af det der, altså værdsaget ridning. Der er han nødt til ligesom at sætte et ben ad gangen, og du stadigvæk kan få lov til at ride lidt på. Ja. Og så vil jeg måske prøve, at du, hvis det er, du føler, at nu bliver den ligesom lidt langsom for dig, at du så siger, jamen, fordi man kan sige, fri skridt, der vil jeg bare sørge for hele tiden at få ham engageret. Ja. Men der, hvor du så har kontakten og ligesom skal have ham lidt mere samlet, så prøv at lave det der lidt, når du føler momenterne, hvor han bliver lidt, måske lidt langsom for dig, at du så rider ham lidt sidelæns og siger, du bliver ved med at gå, og når han så ligesom er der, så ret lidt lige ud igen. Ja. Og så tror jeg, at du kan komme til også at bruge det lidt i en, altså også i en stævnesituation, hvor du bare tænker lidt værre, så uden at der er nogen, der kan se det. Men at han så ved, det er lige her, jeg skal blive ved med at være aktiv. Jeg bøvler også lidt med, at sådan for eksempel bare en ganske almindelig overgang fra skridt til trav. Men det er jo selvfølgelig også, fordi jeg har leget lidt med anspring fra skridt og sådan noget. At han kan ikke helt finde sine ben. Altså når han skal i gang, så er det trav, galop, hvad skal jeg? Og sådan, der synes jeg nogle gange godt, det kan være lidt svært lige at få ham til at... Ja, simpelthen bare at gå frem. Og reagere, ja. Ja. Men det tror jeg også er sådan noget, du skal få lavet, altså få lavet for skridten, fordi det er klart, hvis han kommer fra sådan en lidt sovetrygende skridt, og så skal til noget, ikke, så er det sådan noget med, at man render den lidt i gang, kan man godt føle, ikke, at jeg tror meget det der med så hen imod et andet spring, at du så tænker ham, altså han skridter på bagben, og han er aktiv, og så laver anspringet fra bagbenet også. At du er sådan konsekvent med at sige, jamen, du bliver der, altså han skal ikke have lov til at lægge balancen forover. Så meget af det kan du få rettet også, hvis du kan få ham mere aktiv der i skridten hen imod. Ja. Og hvis det så er, at han, altså det der du siger med, at hvis han så spænder lidt, altså så flyt ham lidt, og du kan også sagtens lave et anspring i en lille bitte værtsæde, ikke? Så skal vi til at have rundet af. Ja. Men ja, super, super spændende hest, og jeg håber, at det bare går fremad for jer. Ja. Så I kan få lov til at komme ud og ride nogle stævner snart. Ja, det er forhåbentlig. Ja. Ja. Det er lidt en mærkelig tid. Det er det.
Men det har i hvert fald været rigtig godt at få nogle gode tips godt. For dig. Det er godt. Ja. Ja, det er jo lidt alternativt det her. Jeg har heller aldrig prøvet det før, men det er også godt at blive kastet ud i noget nyt en gang imellem. Ja. Det havde det helt godt. Klart været ønskescenariet at komme til at ride. Så vi kunne prøve det samtidig, men ja. Så skulle det ikke lige være.